er 4 i familien. Ja, vi har en meget pels, med sort pels, og så har vi en, der hedder Ruth. Han er meget tyk, men han kan godt lide at spise pomfritter altid nu. Og så har vi Rita, som faktisk meget arbejder, og så har vi mig, Rikke, som faktisk ikke laver ret meget. Og så har jeg ikke mere at sige om familien. Rasmus, går du lige buksen? Ja. Vi skal have 5 liter mælk. Ja. Og 3 liter ostechips. What? Kan du bære? Jeg er Ruth Rasmussen, og jeg er en kogle. Vi have en af skål. Og så Nej! en pakke Hold det. chips. Ej, det var godt lægge mine stykker, det var godt. Kan du ikke lige hurtigt købe en pakke chips med hjem også? Ja. Ja, jeg skal lige finde en film til. Nu går vi bare lige her med alle de ting, vi har købt. Jeg har fundet en film til jer. Tabte vores ært! Hvorfor skete det lige der? Vi tabte vores ært! Jeg har fundet en film til jer. Jeg er stadigvæk kartoffelchips. Ja, og du tabte ærten. Det var fordi jeg ikke kan lide prinsessen på ærten. Skal vi se den her film? Hvad er det for en film? Det ved jeg ikke. Det er Madagaskar 2! Ja, jeg kan bære. Jeg går lige hjem. Fortæl, hvad I ser. Hvad? Fortæl, hvad I ser. Og vi ser pølsehorn. Hvad? Au, for helvede. Jeg gider ikke se den her film. Jeg er lidt kedelig. Hey, hvad så? Det er bare pølse. Hey, hvad så? Ej, det må jeg så. Jeg fandt en pølse. Jeg tror, du taler til det. Jeg tror også, du taler til det. Det er sådan dem, der er i filmen. Det synes jeg er sygt. Det der, det synes jeg. Det der, det er Roots. Det synes jeg er rigtig sygt. Det er Simon Sjøberg, og det er... Jeg føler også rigtig Rasmus, men altså helt ærligt. Han ville hedde noget med R. Det skulle også hedde noget med R, så... Jeg fik dig med. Hende, ham. Hende, ham. Ham der, han havde prinsesse på ærten, og det kom til sin ærten. Jeg sætter mig til at sove nu. Og så sætter man bare lige en Og det er sådan her, jeg sover. sætter man bare lige en pølsehorn, der bare kan sætte dig helt ned. Det der. Så, nu sover jeg godt. Og nu skal jeg klar før. Det er Rikke, og det er og det der er også Ruth, og det der. Ej, jeg sover godt, mand. Farvel.